Thailand er de seneste par døgn blevet ramt af 8 bombeeksplosioner i den sydlige del af landet. 4 er blevet dræbt, over 30 såret. Mange er udlændinge, men ingen danskere. Bomberne har ramt populære rejsemål som Hua Hin, Surat Thani, Trang og ferieøen Phuket. Feriemålet Hua Hin er det alvorligst ramte område. Her dræbte 4 bomber i går og i dag 2 thailændere. Yderligere 20 blev såret. Politiet har anholdt disse 2 mulige gerningsmænd, der er blevet fanget af overvågningskameraer i Hua Hin. Ingen har dog påtaget sig skylden for bomberne. But what we know for sure is that the incidents do not link directly with the any kind of terrorism. It's in fact it's the local sabotage by which we are trying to identify those suspects who are behind the scene. Bomberne i Hua Hin var gemt i potter og i blomsterbede.